Velkommen til tredje afsnit af den her serie. Vi sidder i et fly lige nu, og det gør vi, fordi vi skal finde verdens bedste pomfritter. Det findes altså ikke i Danmark, det findes heller ikke i Spanien, det findes heller ikke i Italien. Det findes nemlig i Belgien. Nu ved jeg ikke, om det er bare mig, men verdens bedste pomfritter. Hvordan kan man ligesom gøre pomfritter bedre? Altså, en Mac'en pomfritter for mig er det bedste fritter, der findes. Så hvis det er bedre end Mac'en fritter, så er det verdens bedste. Hello, hello, yes, can I get a water? Det er første gang, mig og Mo, vi flyver uden at sidde ved siden af hinanden. Det er virkelig, virkelig dejligt. Det er virkelig dejligt. Han lugter ekstremt meget. Så vil jeg også sige, jeg håber, I kan lide den her serie. Altså, vi rejser rundt i Europa for at lave de her YouTube-videoer. Så ja, altså smid et sub, smid et like, hvis det er, vi skal lave flere af de her slags videoer. Gossip Girl, den bedste serie, der nogensinde er lavet. Jeg er ligeglad, hvad jeg siger. Vi har lidt travlt, fordi klokken er 15 lige nu. Det tager en time at komme ind til byen. Det tager en halv time at gå ind til vores hotel, så det vil sige halvanden time. Det vil sige, at jeg er først 16.30 ved hotellet. Så det er jo ikke meget dag, vi er tilbage til 1. at klare alle vores udfordringer, og 2. prøve verdens bedste pomfritter. Det viser sig, at der ikke er noget tog, der går herfra, og vi har læst forkert online. Så nu skal vi med en bus, en shuttlebus. Nu kommer vi til her, men bus er by far det værste transportmiddel, der findes i hele verden. Jeg hader at sidde i en bus. Vi gør alt for at undgå det, og det er ikke sådan en arrogant københavner-ting. Rasmus, jeg er blevet skiltet igen. Det er faktisk meget godt, fordi hans ånd lugter helvede så. Yes, taxi. Yes. Hvor er det bedre? 2. Hvor er det godt? I'll show you here. Yes, voilà, yes, Rue du Prince Royal. Rue du Prince Royal. What are you doing? What are you living? We are trying the world's best fries, fries in Belgium. Voilà, the best, best going. Fries. Best fries, yes. Ej, det er meget ligesom speed lige nu. What's up, chat? Turn me up! Bare det, der lige er indkommet. Vi har altså taget hele vejen til Washington D.C. for at se Det Hvide Hus live in the flesh. Lad os lige se, om vi kan finde det danske flag. Eppa! Nej, vent. W's in the chat for Margrethe Vestager. Come on. On a real note, dog, vi har ikke så meget tid i Bruxelles, som vi har haft det i de andre lande. Så jeg tænker, vi krydser en af med det samme. Lokal madvarer. Vi har lige fundet et restaurant, men jeg vil gerne lige fortælle jer lidt om Mo. Han er afghaner, right? Og han siger, at der er en ting i afghansk kultur. Så hvis jeg fx spørger nu Mo, vil du gerne have en vaffel? Og han siger nej. Så skal jeg spørge ham igen, vil du gerne have en vaffel? Så siger han nej. Så skal jeg spørge ham en tredje gang. Og så hvis han siger ja, eller så er det fordi, du har lyst, ikke? Eller hvad f***? Uanset hvad, så bare spørg dem flere gange, okay? Altså. Excuse me, mate. I was wondering if I could get two offers right here. Kæft, mand. Nogle gange ikke, så føler jeg... Jeg ved ikke, om det er storhed, men jeg føler, at nogle gange, jeg ligner sådan en, der skal til at blive en varulv. Altså, du ved, no glazing, du ved, The Twilight Diaries, eller hvad det hedder. Men jeg føler bare altid, jeg ligner sådan, at jeg er på randen til sådan at transformere. Jeg ved ikke, om I kan følge mig i det. Det ved jeg heller ikke. Vous voudrez deux le gaufre de Bruxelles? Et on... Pommes frites? Des frites? Ja. Je vais voir, parce que normalement, c'est souvent en accompagnement d'un plat. English? Yes, English. Yes. Vi har fået vores vafler. Lokal mad. Check af. Skal jeg smage dem? Okay, de er meget crunchy. Er det godt eller dårligt? Jeg ved ikke, om det er ulovligt at blande de her ting og sådan noget. Smagen. Hjernedød. Men skal vafler ikke være blødere? Det er jo ikke chips, jeg sidder og spiser. Sorry til det her sted. Nu hvor vi er i Belgien. Så er der lidt sådan en romance i luften. Jeg føler, at det er sådan en romantisk by. Så jeg tænker, min kæreste, dejlige Sofie Amalie, jeg elsker dig skat. Hun skal have noget chokolade. Og det er også sådan lidt en lokal ting, at de er gode til at lave chokolade her. Fordi Mo, han har nemlig lært mig, Belgien er ikke kendt for at opfinde chokoladen, men de er kendt for, at de var de første, der fik maskinen til at lave chokoladen. Jeg håber, du kan lide det, skat. Det er meget sådan, jeg føler, en del af Gossip Girl, når jeg går sådan her og køber chokolade til Chuck Bass. Næste stop i Bruxelles, det er selvfølgelig, at vi skal prøve en lokal aktivitet. Jeg har været væk fra min computer i 4 dage nu, og jeg savner at game af helvedes til. Siden Mo han er kameramand, og vi skal være 2, så er der en af dem, der arbejder, der klapper op i et game med mig. Oh shit! Det er dig! Is this my teammate? This is my teammate, right? Hello! Oh shit, Mo. Dude, jeg bliver angrebet! Help me! Oh shit! Oh f***, jeg fik et chok! Mo! Nej! Undvid jer! Mo! Jeg f***! Jeg har det hele! Bro, hun er inde i mig endda nu. Pause.
simpelthen 2 ud af 3 missioner klaret i Belgien lige nu, så vi mangler altså den tredje. Og hvis vi filmer derhen, så kan I måske se souveniren og historien. Den er faktisk rigtig sjov. Den her mannequin-dukke, der står og pisser lige nu ud over alle de her turister, det er en lille sjov historie. Tilbage i 1142, så var der den her lord, som altså var 2 år og basically baby, og han havde altså en hær, og de skulle i krig. Og når de var i krig, så blev den her lord altså hængt op i et træ, en lille kurv. Under krigen, så begynder den her lille babylord så at pisse på fjenderne, som de er altså i krig mod, og så endte det med at vinde slaget. Så det er derfor, der står så mange mennesker lige nu og kigger på, altså, han er en legende, ham der. Han er, man ved ham der, han var en lad. Så derfor er vores souvenir legenden ham selv. The piss dude, ikke? Skal du ikke mærke, er det mærkeligt at kysse hans for... Pause. Dude, chill. De er legit dicks laying around her. Hey, vi anbefaler selvfølgelig ikke derude, at man skal gøre det, som The Piss Mannequin gør. Men he do be kinda goated, though. Det er altså ikke den her restaurant, vi skal prøve senere for verdens bedste pomfritter. Men apropos pomfritter, så vil jeg faktisk lige komme med et take på mine yndlingspomfritter, okay? Jeg har preachet om Mac'en tidligere. Men mit take, det er, at pomfritter, de skal ikke være for tykke. Det er ekstremt, det bliver pause-samtale igen, det her. Vi skal ikke være for tykke, hvis jeg føler, at det er en kartoffel, jeg spiser. Men de skal heller ikke være for bløde, hvis jeg føler, at det er et vådt løg, jeg spiser. Så derfor skal det være en mellemting. Og jeg er bange for, at pomfritterne senere, de er for tykke. Det tror jeg måske. Og apropos pomfritter, så har jeg set nogle rigtig kendte danske pomfritter på TikTok. Så lad os lige prøve dem. Det er nemlig rigtigt, Rasmus. Jeg står lige nu foran Kong Frit i Danmark. Det blæser, det er lortevejr. Men de er altså nogle af de mest hypede pomfritter, vi har herhjemme. Lad os lige prøve dem ad. Ej, hvor er stil, den her måde at gå ind over gaden. Come on, New York. Er det lidt mærkeligt at fodre dig? Så, hvad siger vi til dem? De smager sgu meget godt. De smager sgu meget godt. Vil du også gerne have dem? Fuck, de smager godt. Nogle af de mest hypede pomfritter i Danmark. Chili mayo ovenpå. Tænk bare, hvad smager. Skal jeg fortælle jer, hvad det smager af? Det smager pomfritter. Jeg ved faktisk ikke, hvorfor jeg sagde, at jeg gerne vil have chili mayo ovenpå. Nu ved jeg ikke, om det er bare mig. Men jeg tror også, at de pomfritter, vi får senere, kommer til at være ovenpå. Jeg synes, det er et irriterende koncept, at man putter det ovenpå, fordi så bliver det helt f***ing våde. For eksempel den her har jeg jo ikke lyst til at tage. Og så tror jeg også, man må snakke om, hvor ofte er det egentlig, man sådan går ned og køber pomfritter. Ej, nu går jeg lige ned og køber en masse pomfritter. Du ved, det er der jo ikke nogen, der gør, føler. De her pomfritter, de smager gode pomfritter. Der er ikke så meget at sige. Godt saltet, har det godt. Men jeg tænker, verdens bedste pomfritter senere, de må overgå dem her på en eller anden måde. Vi er tilbage i Bruxelles, og nu kan vi ikke trække den længere. Nu skal vi prøve verdens bedste pomfritter. Altså, hvad er det her, bro? Det er Dangleterbos, det er ude gang 5. Eller det der, bro, det ligner Hogwarts. Hvorfor er det, vi ikke bor på de her hoteller? Vi bor på Hotel Beverly Hills. Turn me up, chat. Nej. Vi skal lige derover. Vi må lige klemme pomfritterne. Det her, hvorfor er det, man aldrig ser sådan noget her i København? Vi er så wack. Altså, det her, det er jo en drengs drøm. Oh, shit! Oh, sorry. Sorry for cursing. I can't get out. Oh, nej. Nej, jamen, så er vi i Belgien. Bruxelles. Altså, verdens bedste pomfritter. Jeg tror ikke, folk har troet... Oh, shit. Ham der, han går efter mig. Oh, fuck! Okay, jeg bliver teamet op af alle børnene, altså. Hey. Oh, nej! Oh. It's fine, I don't need more. It's okay, Alfa. Can I go out? No, we have to go. No. We have to go. Namaste, we have to go. Her er den simpelthen. Verdens bedste pomfritter, Maison Antoine. Vi har stillet os i køen, som man kan se. Den er lang. Den er rigtig, rigtig lang. Og ikke nok, men er lang, så er der 2 køer. Der er 2 køer til at få pomfritter. Det har bare været verdens bedste der. Altså, jeg har aldrig stået i kø for pomfritter. Og en lille sjov detalje med det her sted, det er faktisk, at nabostederne, som er restauranten, de har altså lavet fries og lavskilte. Så det vil sige, at jeg kan godt tage mine fritter her, og så sætte mig over og få noget at drikke. Maison Antoine, verdens bedste pomfritter, sidder vi altså med lige nu. Først og fremmest, det ligner, at jeg sidder med en durum eller et eller andet. Jeg sidder med løg med mine pomfritter. Det her, det er altså pomfritter, der har været i gang siden 1948. Og det her er første gang Rasmus Søndergaard, han tager en bid af den. Tykkelsen lige nu ser rigtig god ud. Det ligner slet ikke det der kartoffelbrød, jeg havde forventet. Det her kunne godt blive rigtig godt.
det er sådan lidt mærkeligt, ikke? Fordi hvad er det egentlig, verdens bedste pomfrit skal smage af? Det skal jo bare smage af en rigtig god pomfrit. Jeg kommer ikke til at sidde og lave en reaktion, hvor... Nej, okay. Men det her, det er den bedste pomfrit, jeg nogensinde har smagt i hele mit liv. Lad os lige også hurtigt prøve med Andalus-sovsen. Den kan jeg bedre lide. Den er lidt mere spicy. Var det værd at flyve til Belgien for at købe de her pomfritter, er spørgsmålet. Min kameramand Mo stiller mig lige nu. Nej, der er intet på den natur, der har været det værd. Men vi gør det for jer, okay? Så husk at subscribe. Men hvis det er, at jeg skulle gå lidt Kasper Drømme på den, så det er da godt ved de her pomfritter, ikke? Det er de rigtig, rigtig crispy. Som om de er rigtig crispy på ydersiden, men indeni er de bløde. Men det lyder bare sådan, det er jo sådan, alle pomfritter er. Men det er som om, de er bedre. Virkelig ikke Kasper Drømme på den. Hvor var det dårligt analyseret, det der. Det var altså verdens bedste pomfritter. Turen, den er ved at nå til vejs ende, men vi har altså et afsnit tilbage.